Hej YouTube, mig og Christian, vi filmer. Christian, du ved godt, du skal alle. Ja, og du ved, hvad du har med fødder. Ja, du. Det her er deroppe i luften, vi siger der. Og din trøje. Okay, men det her, det er episode 2 i YouTube. Kan du se din hat oppe i luften? Det bokker. Øj, det hakker. Er det også mig, eller hakker den? Det er en badskaldet. Det vand? Ja, det er du. Det var sniperen også i den her bane. Nej. Ja, han der, kan du godt se? Han er ikke skaldet. Han er skaldet, er det rigtigt? Nej. Er han ikke? Nej, han er ikke skaldet. Og Brian kan sådan. Og det begynder, det...